alle de her, hvad vi kan tro om os selv, så kan vi jo tro, at jeg har forstået analysen rigtigt. Det er jo ikke sikkert, at jeg har det. Men det kan godt være, at jeg har. Altså, men det er jo også noget, hvordan svarer livet mig? Er det kærligt? Er det imødekommende? Har jeg det godt med mig selv? Kan jeg se mig selv i øjnene ved spejlet? Og er jeg glad, er jeg tilfreds med livet, eller jeg, altså hvis der er bitterhed, hvis jeg synes, han burde være sådan, og det er da også for dårligt, og det burde gå noget bedre, jeg burde være på en klode, eller der var bedre, eller den her klode, de burde tage sig sammen. Altså alt sådan noget utilfredshed, hvor man synes, at de andre, de burde da være lidt flinkere. Det er jo lidt tegn på, at jamen, det kunne være, at jeg også skulle være lidt flinkere mod dem. For de kan jo ikke være anderledes. Det betyder ikke, at jeg ikke godt kan sige det til dem. Det kan godt være, at det er en god idé. Men der er også mange, der... Hvis man nu oplever, at ham der, han var ikke særlig flink mod mig. Altså, jeg føler, at han var ikke særlig flink mod mig. Men det er jo ikke... Tit er det jo sådan, at dem, man føler ikke særlig flink mod en selv. Det er tit ikke sådan, at de har tænkt, jeg vil ikke være særlig flink over for ham nu. Det kan godt være, at det er sådan en eller anden psykopat, som hvis man nu sagde det til ham, så sagde han, jamen det er jeg glad for, fordi jeg var også ude på at være... Jeg kan ikke lide dig, så jeg var også ude på at genere dig så meget som muligt. Men det er dog de færreste, der er sådan. Så hvis man siger det, jeg synes ikke, du er særlig flink mod mig, fordi jeg er sådan og sådan, så vil personen tit blive overrasket og sige, nå, men det var da ikke, det var da ikke klar over. Mange gange var de jo, er de slet ikke interesseret i at være fjendtlige. Det kan jo selvfølgelig også godt være, at personen siger, jamen, jeg synes heller ikke, du forstår mig, så det, jeg synes kun, at jeg, men altså, det kan være, at man kan få en god snak i gang. Men min pointe er bare, at jeg tænker, jamen, altså, tit, så kan det også være, at vi forestiller os, at verden er mere ond, end den er. Altså, at jeg føler mig dårligt, hvis jeg føler mig dårligt behandlet, jamen, det er slet ikke sikkert, at det var det, der var intentionen. Det kan bare være, at det ikke kun er mig, der har det svært, men den person, som jeg synes generede mig også, har det svært, måske har det sværere end mig. Har jeg analyseret analyserne, eller har jeg slugt dem ufordøjet? Altså, man kan jo godt gå rundt og sige, alt er så godt, og det hele er et ubehageligt gode, eller et behageligt gode, og så videre. Det er jo ikke sikkert, at man forstår det. Så det er jo også en faldgruppe, kan man sige. Er min væremåde visdom, eller kun fordommen forklædt som visdom? Fordi man kan jo godt gå hen og, kan I se, hvor god jeg er? Nu er jeg blevet veganer, og det kan man jo se. Mit bevidsthedsliv kan man ikke se, så det behøver jeg ikke at kigge så meget af. Det er jo fint at være veganer, hvis man siger, jamen det har jeg virkelig lyst til. Men hvis man nu er veganer, fordi man synes, at det skal være, fordi at man er bange for at blive straffet, eller man gerne vil beundres for, nå, hold da op, han er veganer, han må være højtudviklet, så er der noget galt. Altså det skal ikke være det, der er motivationen. Motivationen for at være veganer, det kan være, at man synes, det er vidunderligt, og man synes, det er dejligt, at man hjælper dyrene, og man synes, man hjælper miljøet osv., der, og man er med til at hjælpe det hele på vej. Men hvis det er alt det der med at se mig, og se, hvor god jeg er osv., så er den ubalance. Eller frygt, at man føler, at så er jeg ikke god nok, hvis ikke jeg er veganer, for eksempel. Hvis jeg har den rigtige forståelse, så kan jeg dømme rigtigt, men har jeg det? Altså, vi er nødt til hele tiden at bedømme tingene. Og når, så er der nogen, der siger, at du skal ikke dømme. Døm ikke for den dom, du dømmes med. Skal du selv dømmes med? Jo, men det betyder jo også, at hvis din dom er visdom, så skal du selv dømmes med visdom. Så du er ikke fri. Du kan ikke bare sige, jamen jeg står her på tid, jeg tager ikke stilling. Hvad mener du om det der? Jamen jeg tager ikke stilling, jeg er upartisk. Jamen så nemt er det ikke. Altså, du er nødt til at tage stilling, du er nødt til at bruge din forstand og dit hjerte. Men og så er du nødt til at fælde en dom, men det er jo kun uheldigt, hvis det er en fordom. Men hvis du ikke tager stilling, så har du også til at fælde en dom. Så har du fældet den dom, der hedder ikke, det vil jeg ikke tage stilling til. Ser jeg stadig splitten i min næstes øje, men ikke hjælpe med dig? Det er jo igen det der med, at det ser ud som om, at nogle af de ting, det kan også være nogen, så bare han irriterende, han skal altid snakke og sådan noget. Det kan være, at jeg selv har lyst til at snakke måske, og det tør jeg ikke, og så bliver jeg irriteret over, at han altid sidder og snakker. Og sådan kan der være rigtig mange ting, hvor man ligesom kan sige, jamen, har det noget med mig at gøre? Ikke? Han kunne godt være lidt mere tålmodig med mig. Men ja, men kunne jeg måske også være lidt mere tålmodig med ham? Og sådan hele tiden. Men ikke på en fordømmende måde, men bare en undersøgende måde. Tror jeg ved noget, jeg ikke ved? Det kunne godt være.
Er den længst levende afgud, der tror jeg dyrker Gud, men i virkeligheden kun mig selv. Den er også en mulighed. Og det er arrogancen, det er det sidste, vi slipper. Altså Martinus har jo lavet det her symbol nummer 33 med de dyriske og menneskelige tankeklimaer, hvor han beskriver, at vreden den følger jo altså et godt stykke op, men den slipper jo på et tidspunkt før arrogancen. Så det er altså nemmere at slippe vreden end arrogancen. Og det er jo fordi, at den er så lumsk. Altså det er, når det går godt, når det går skidt, så kan vi godt se, så kan vi godt føle os helt udulige. Det er den modsatte af arrogancen, eller det er også usundt jo. Men når vi så har medvind, ej det går jo godt, jamen jeg er da fantastisk. Altså så kan man meget hurtigt miste jordforbindelsen, så er det egentlig på en måde bedre at synes, at man er i nul og niks, fordi så bliver man positiv overrasket, altså, nej det var jeg slet ikke. End hvis man tror, man er fantastisk, så finder man, så fantastisk var jeg til at lyve, ikke? Og det var Sokrates, der sagde, at det eneste, jeg ved, er, at jeg ingenting ved. Jeg selvfølgelig ved vi et eller andet, men det er jo, der er meget virkelighed. Og det var det med vejen til indvielse, ydmyghed, viden om, hvad jeg ved og hvad jeg ikke ved. Og, men så synes jeg også lige, at vi skal have den der med, at fordi for, vi igen det der med, at vi ikke straffer os selv. Vi skal være klar over, at vi elsker dig, Gud. Vi er altid gode nok. Altid. De fejl, jeg gør, dem gør jeg i uvidenhed. Og de fejl, andre gør, dem gør de også i uvidenhed. Vi er altså gode nok, som vi er. Jeg kan elske personen bag fejlen, uden at støtte fejlen. Altså skelne mellem personen og den fejl, personen gør. Og alting har sin berettigelse, også fejl. Så jamen, det var en stor fejl, jamen den var åbenbart nødt til at være der, for ellers ville den jo ikke have været der. Den utilslørede Gud er kærlig og tilgivende. Det er jo det der med det der gudsbillede, hvor man tror, at Gud ikke eksisterer, eller Gud er en straffende tyran. At så skal man altså, er Gud ikke sådan, så skift ham ud. Fordi det rigtige Gud er jo altså kærlig og tilgivende. Og bebrejdelser skyldes uvidenhed. Hvis jeg bebrejder sig andre, er de uvidende. Og hvis jeg bebrejder mig selv, er jeg uvidende. Tag skylden og lad bebrejdelserne ligge, fordi Martinus sagde, tag endelig skylden. Det er jo ikke, fordi man skal gå rundt med skyldfølelse. Det er jo ikke det, der er meningen. Hvis man gør det, så er det jo bønnen fra Fader vor, forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Men det er det der med at sige, at jeg er årsagen til det. Men det har ikke noget at gøre med, at jeg så skal straffes. Det har noget at gøre med at forstå, at jamen, jeg har selv forsaget det i uvidenhed, og det er også det, alle andre gør. Og det er jo det, mange mennesker, de vil jo så gerne forstå, så har man måske haft en opvækst, hvor man ikke er blevet forstået, så længes man efter at blive forstået. Men der er ikke nogen, der kan forstå en, eller der er ikke ret mange, der kan forstå en, så vil man gerne forstås. Men så kan man jo vende den om og sige, jamen, alle dem, der kan forstå mig, forstår mig. Altså, Gud forstår mig, og alle dem på det åndelige, alle kristusvæsener forstår mig, så der er faktisk uendelig mange, der forstår mig. Så hvis jeg er ude omgivet af lutherfolk, som ikke forstår mig, så er det jo synd for dem. Altså, det er jo fordi, de er uvidende. De forstår heller ikke. Og så kan det jo være, at jeg kan vente den om, fordi kan jeg forstå dem måske? Altså, jeg vil gerne forstås, men hvis de ikke kan forstå mig, så kan jeg jo forstå, jamen, hvor vi har ønsket at kunne hjælpe dem, fordi jeg kan forstå, altså nu forstår jeg dem, jeg forstår, at de ikke forstår mig. Så kan jeg give slip på den der med behovet for at blive forstået af dem, der ikke kan forstå mig. Og sige, jamen det er okay, jamen de forstår mig ikke, jamen det er okay. Gud forstår mig. Og alle forstår mig, som har evne til det. Og så er det efterskriften til livets bog, det første Martinus skrev inden han skrev den. Om mørkt, stærkt begrænset omfang, det har jeg fremhævet med sort. Store almægtige guddom, tak fordi du førte mig frem til zoner, hvor man ikke mere tager fejl af din natur, og gav mig en bevidsthed, der sætter mig i stand til at sanse dig i alt, hvad jeg kommer i berøring med. Jeg mærker din evige nærhed i alle eksisterende religioner og trossamfund, og føler, hvor utrætteligt du her arbejder på at bringe menneskene frem til at blive bevidst
i dit herlige favntag, og med du omslutter alle ting, så at de ikke skal blive ved med at leve i frygt, men i salig lykke, hvile trygt i dit evige bryst. Jeg mærker din alt gennemtrængende nærhed i forældrenes kærlighed til afkommet, og når du i ægteskabets varme knytter de to køn til hinanden, eller når du skaber trofaste venskaber mellem væsnerne, og gennem dette lader kærligheden vokse, modnes og udfolde sig således i dem, at de ved hjælp af denne vidunderlige, altopklarende lyskilde ser lige lugt igennem det florfine forhælling, som verden kalder forbandelsens mørke, og ser, at alt er strålende lys og fuldkommenhed, baseret på et fundament af kærlighed, hvormed alle mennesker til sidst i forening med dig må udbryde, se, alt er så godt. Tak for jer. Jeg tror, vi skal tage spørgsmål med det samme. Nej, vi er ude på at spørge noget. Jeg er helt forklaret. Så vil jeg stille et spørgsmål. Hvad fik dig, hvilken impuls fik dig til at skrive, eller at holde det foredrag om? Hvilken idé bruger I den titel? Der er jo tusind om dig, tænker man kan tale om. Ja. Altså, jamen jeg skal se, om jeg kan huske. Men altså, det står mig ikke sådan klar over andet, end at jeg tror, jeg havde nogle tanker omkring, jamen det er jo den her, i virkeligheden er uvidenheden, forståelsen af uvidenheden, den er virkelig en nøgle til forståelsen af tilgivelsens logik. Altså, hvorfor det er logisk at tilgive. Og det er jo ligesom, at den trænger til at komme frem i lyset, fordi man er tilbøjelig til, synes jeg, at glemme det. At jamen, det hele skyldes jo den der uvidenhed. Og da jeg så arbejdede med det her foredrag, så gør man jo så nogle tanker og så videre der, så var det kom til at tænke på Martinus eksempel med salt og sukker i kaffen. Og så var det, jeg tænkte over før, men altså jeg tænkte, jamen det er i virkeligheden så genialt. Og det er igen fordi, at man tænker ikke så meget på det, fordi man tænker, jamen altså, hvis jeg kommer sukker i kaffen så, eller salt, så ved jeg jo godt, det er mig. Men altså, virkeligheden den ser jo sådan ud, at andre kommer med en skæbne fra tidligere liv. Og derfor så er det jo ikke så umiddelbart nemt at se, at det er mig selv, der har kommet med de stoffer, det er jeg selv hældt det her i min kaffe. Men jeg synes egentlig, det var så, men det var faktisk en proces, der kom, altså den klarhed der, det kom som en proces, der jeg arbejdede med det faktisk. Så det var også, jeg kan ikke helt svare på, hvordan inspiration. Lars? Jeg kunne også have kaldt det taskens vogter. Ja. Det er vi. Ja, det kunne man godt. Ja. Jeg vil rose dig for, at du serverer det med humor. Ja, tak. Hvornår begyndte du selv at tænke på tilgivelse, da du begyndte at læse åndsvidenskab, eller var det noget, du tænkte på, før du læste, eller hvornår kom det ind i dit liv, at det er en god ting at gøre? Jamen altså, før jeg læste Martinus, der læste jeg jo sådan forskellige selvudviklingsbøger. Det var jo der var jeg i teenagealderen. Så læste jeg nogle af ham der, den amerikanske selvhjælpspsykolog Wayne Dyer. Og han skrev sådan en bog, der hed Forny dig selv, og så skrev han senere en bog, der hed Du ser det, når du tror det. Og der havde han ligesom fået en spirituel oplevelse. Det er jo en lang historie, så den vil jeg ikke sådan gå i detaljer med, men altså, men begge bøger, de gjorde kraftigt indtryk på mig. Og første gang, da jeg havde læst Forny dig selv, der havde jeg sådan, om natten, der havde jeg sådan nogle usædvanlige drømme. Det var som om, der kom alle mulige udfordringer ned. Men som jeg kunne se, det er sådan der, det er sådan, at jeg kunne ligesom sætte dem på plads.
Og så vågnede jeg klokken 2 om natten og var fuldstændig frisk i hovedet og følte, at der var ligesom noget psykisk ryddet op inde i mig. Og så nogle år efter, så læste jeg så den der Wayne Dyers, du ser det, når du tror det. Og så kort efter, jeg havde læst om det, så havde jeg i vågen tilstand sådan en lysoplevelse, hvor jeg ligesom oplevede alt var kærlighed, og at livet var evigt, og at, at når folk ikke var kærlige, så var det i virkeligheden, fordi at, at de ikke vidste bedre. Og der stod det også lysende klart for mig, den lysoplevelse der, fordi der stod det lysende klart for mig, at der er ikke nogen situationer, man ikke skal tilgive. Og det kom egentlig lidt som en overraskelse. Det jeg tænkte, det var egentlig dejligt nemt, jo. Fordi altså, er det her nu ikke en af de her situationer, man skal tilgive, eller er det en, man ikke skal tilgive? Det kan lyde lidt komisk, men altså, faktisk, jeg var ikke afklaret på det tidspunkt med det, men altså, den der lysoplevelse, den satte nogle ting på plads, og kort efter, det så læste jeg et gammelt nyt aspekt, hvor der var en artikel, som skrev om det jordiske, den tegning med det jordiske menneskes sanshorisont, eller hvad det jordiske menneske opfattede som levende, og det kosmiske menneske, der opfattede som levende, at alting var levende. Og så tænkte jeg, det var den sådan en oplevelse, jeg også havde haft, så var jeg, det var en, der hed Martinus, og så var jeg hen på biblioteket, og så læste jeg ellers nat og dag. Der var jeg lige blevet uddannet som EDB-assistent, og var kunne ikke få job, og dengang var der ikke jagt på arbejdsløse. Så jeg havde sådan et år, hvor jeg gik arbejdsløs, så der læste jeg næsten i døgnet. Martinus? Ja, okay. Når du, så, hvis nu vi bliver alle sammen vrede en gang med, hvordan afmonterer du vreden, og hvor mange trin går du igennem, før du tilgiver, og hvilken teknik bruger du? Altså, ja. Hvis du kan forklare det. Jamen altså, jo, men det er jo, det er jo sådan lidt forskelligt. Altså, man kan sige, det jeg i hvert fald har lagt mærke til, det er jo, at det har også noget at gøre med overskud. Det vil sige, når man er træt, så bliver man nemmere vred, når man ikke er træt. Så det er jo ved at være opmærksom på, at jeg er træt. Fordi hvis jeg er træt, så er der større chance for, at jeg bliver vred. Og så er det jo et eller andet med, hvem er det, jeg er vred på? Hvis nu det er min kone, Maj-Brit, så er hun et godt menneske, så derfor så tager jeg snakken med hende, jo, og vi får snakket, og jeg får sagt, hvad jeg føler, og så videre der, hun får sagt, hvad hun føler, og så videre. Og så sker der en eller anden bearbejdning der. Så kan der være andre mennesker. Altså, det kræver jo, at man føler, at den her person har man tillid til, fordi det kan også være, at man føler, at man, jeg har ikke tilstrækkeligt tillid til at dele det her med den her person. Så tager jeg det ikke med den person, så det er en eller anden, jeg skal også følge mig selv, at det føles rigtigt. Men hvis ikke jeg ligesom kan, synes jeg kan dele det, så jamen, nogle gange bliver jeg også bare, så eksploderer jeg, men så er jeg godt klar over, jamen det er jo, men altså tit, når jeg gør, altså der er jo ikke ret mange, der opfatter mig som vred, fordi det er som regel noget, der sker inden hjemme med mig selv, jo, det er måske mig, der oplever det. Hvad er det nu, du er super præstens? Altså, det er typisk, hvis der er nogen, der skriver noget rensvagt inden for nettet eller sådan noget. Men altså, det er jo også fordi, hvis der er noget, der ligger en meget på sinde, og så kan man synes, at noget, man har meget kære, og så kan man synes, at, så kan man reagere sådan. Men hvad hedder det? Jeg forsøger jo, så jeg har faktisk brugt den der, Martinus siger jo, jamen hvis man lige er opmærksom på det, så er det lige hænderne inde under en kold hane. Og han sagde faktisk i et foredrag, hvis der bare var en, der gjorde det, så var han godt tilfreds jo, fordi han troede ikke, der var ret mange, der ville følge hans. men jeg har faktisk gjort, man kan også sige, hvis man har så meget tankevirksomhed, at man kan gøre det, så er det ikke helt 100% i det røde felt jo, eller så har man røget lidt ned. Men det er jo et eller andet med at blive opmærksom på det, og prøve at køle ned, og så, men så bruger jeg jo meget bønden egentlig, at jeg snakker med mig selv, men altså tager ligesom fader over, du som er i himlen ind over, og henvender, altså fokuserer på Gud, og beder om at få forståelse, og få
at føle med de der mennesker i stedet for sådan nogle ting. Men jeg kan ikke sådan... Det er ikke mere specifikt. Nej, jeg spørger bare rent nysgerrighed, det er jo noget, tilgivelse er jo bare for mange et ord. Ja, nemlig. Hvordan skal man håndtere det? Jeg tænker også, det, der er vigtigt nogle gange, det er, at man husker at tilgive sig selv, ikke? Jo. Det er der mange, der glemmer, ikke? Jo, ja. Vi kan godt tilgive de andre. Lige præcis, ja. Jamen, det er det jo. Det skal vi få sådan lidt selvhad, ikke? Jo, præcis. Altså, uden vi ved det, egentlig. Præcis, ja. Det er jo helt lige så vigtigt som at tilgive de andre. Ja. Jeg har kunnet blive meget godt. Lidt højere. For mange år siden, vil jeg sige. Da jeg var barn og ung, der kunne jeg blive stik tosset. Nu bliver jeg sådan set aldrig gal mere. Jeg kan egentlig ikke blive gal på nogen. Men jeg kan blive ked af det, hvis nogen sover mig. Ja. I stedet for at blive gal, så bliver jeg ked af det. Ja. Hvad ligger der i det? Ja, altså, det kan jeg jo ikke sådan sige med 100% sikkerhed, men det kan jo godt være egentlig, at det er, hvis du kommer ned under det, at du så kan mærke, altså, hvis du spørger dig selv, når du er ked af det, hvis du så prøver at mærke, jamen, er der en særlig alder, altså, føles det som en særlig alder, altså, det kan være, at man føler sig som, når man var 10 år eller 2 år eller sådan et eller andet der. Og det, man kan også prøve at spørge sig selv, jamen ligger der en anden følelse bag ved kedladighed? Mm. Altså det gør der nok. Fordi nogle gange er, altså man kan jo ikke sige noget absolut, nogle gange ligger der ikke, jo det gør der jo, så ligger der en længsel, men altså der kan godt ligge vrede under kedladigheden. Mm. Men det er ikke nødvendigvis, der gør det. Nej. Men det er jo et eller andet med også må undersøge med sig selv og eventuelt med hjælp fra andre, hvis der er behov for det. At man må ind og opdage, hvad er det egentlig, der ligger, og hvad er det egentlig, jeg har behov for. Altså de der følelser, det er jo i virkeligheden, fordi der er et eller andet, der ikke er blevet opfyldt. Et behov, der ikke er blevet opfyldt. Så gå ind, og hvad er det egentlig, jeg længes efter? Det kan være, jeg længes efter at blive forstået, for eksempel. Hvis jeg så finder ud af, hvor det er det, jeg føler ikke, jeg blev forstået. Og så kan det være, at jeg finder ud af, jamen den, jeg vil forstå, så jeg kan ikke forstå mig. Og så ligesom sige, jamen... Okay, så er det synd for ham eller hende. Altså, så opgive og få forståelsen der, hvor den ikke kan opnås. Mm. Så det er et eller andet at analysere og mærke efter. Og have både følelser og analysen på at finde ud af, hvad er det egentlig for et behov, der ligger bag, og hvordan kan det løses. Mm. Og igen, altså jeg har jo en opvækst, hvor mine forældre jo, de havde mange vanskeligheder, så det var ligesom, at jeg følte også, at jeg var skyldig i alting. Og jeg følte, at vreden den blev rettet mod mig, jeg var ligesom nederst i hele tiden. Mm. Og når jeg så er stresset og sætter en grænse, for eksempel, så kan det være angstprovokerende, fordi det aktiverer alle den gamle hukommelse om, at det at sætte grænse, det var noget, det blev jeg mødt aggressivt på. Og hvis så Majbrit for eksempel derhjemme siger, jamen du siger det også lidt fred og sådan noget der, så kan jeg føle, jamen nu, så kan hun komme til at føle som om, at hun er uforstående og fjendtlig imod mig. Mm. Og der, når vi snakker om det, så finder jeg ud af, at det ved jeg jo virkelig godt, det er hun ikke. Altså, det er simpelthen de gamle ting, der kommer ind, og så som ikke er helt afmonteret, som så går ind og egentlig... Og det er tit, det, hvad skal man sige, hvis man har haft en far, som har været meget brutal, ikke, så ser man en eller anden person, som minder en om ens far, men personen har ikke de uheldige egenskaber der. Men det kommer man til at associere det med, og så må man skille de ting af og sige, jamen det har noget at gøre med min fortid og det der. Og så kan man ligesom sige, jamen, når jeg blev vred på dig, så er det i virkeligheden, så her handler det om noget gammelt. Det var egentlig ikke dig, jeg blev så vred på, og sådan noget ting. Mm. Ja. Ja. Jamen, jeg er også derinde, hvor jeg godt er klar over, at jeg skal tilbage i tiden for at finde ud af, hvordan det er. Men jeg tænker, det er sådan lidt underligt, at man faktisk har kunne blive vred, kunne blive gal. Og det er en følelse, jeg slet ikke
den har jeg slet ikke. Ja. Overhovedet. Ja. Men det kan der være mange grunde til. Ja. Jeg tænker, det kunne jeg også, da jeg blev barn, da jeg var barn. Ja. Jeg blev kaldt Men det er jo en repetitionsperiode. Ja. Mm. Men det er jo også et eller andet med, altså vi lærer jo, altså det bliver jo skammet ud, ikke? Altså, i stedet for, at der er jo ikke, der er nogen, der godt kan. Altså, hvis man nu er god til at tage hånden på vreden på en konstruktiv måde, det er jo nogen, der godt kan. Og så kan man sige, jamen det er fint nok, du, nu skal vi lige kigge på, hvad det her handler om, og give nogle redskaber til, hvordan kan du handle på det her, hvad har du for behov, og så videre. Det er virkelig det, der er den sunde måde at gøre det på. Men hvis man nu er vokset op med, at man får at vide, jamen det er ikke i orden, du er forkert, altså du bliver skammet ud, eller du bliver straffet, eller sådan noget, jamen så lærer man jo, jamen hov, det er ikke i orden at være vred, så kan man få sådan et lag i psyken, hvor man siger, jamen, det kan være rent ud, det er psykisk rent ubevidst, hvor man så holder op med at mærke det der, fordi det er for skræmmende at mærke, det er for smertefuldt at mærke. Så mærker man noget andet i stedet, for det kan så være sorg, det kan være angst, det kan være mange ting. Ja. Jeg har jo haft det ligesom dig der, jeg har da i min alder været nødt til at lære angsten at kende og blive gal. Ja. Og simpelthen at øve mig på at blive gal og skælde ud. Ja. Det er først, altså jeg er jo en gammel tus efterhånden. Ja. Jeg har været gået i flinkeskole rigtig mange år. Ja, nemlig. Så men nu familien ved godt, at jeg kan skælde ud nu. Ja. Og det, og de jo, altså så mester man også, og så de tror, at hun er hel. Men altså, man har det lidt bedre, for når man lærer følelsen at kende, skal jo ikke sådan bare bruges, og man skal bruge til højre og venstre. Ja. Men det er rart at komme af med det, når der er overskrevet i grænsen. Ja. Men det er jo også det der, fordi hvis man har lært at lægge låg på sin vrede, altså så er det ikke at mærke det, fordi at det har tabuiseret, det er blevet forbudt, jamen så er der jo kommet, altså det er jo ikke sundt, altså. Mm. Og det så at få den frem igen, så vil den typisk være meget voldsom, fordi den jo har været trykket ned, det er jo ligesom en slags bombe, ikke? Så vil den være meget voldsom. Men stadigvæk er det et sundhedstegn, fordi at det er jo en reaktion på, at den har været undertrykt, og så skal den jo frem, men så skal den jo så senere, hvad skal man sige, reguleres, den skal ikke blive ved med at være voldsom. Og der er jo så også et stykke arbejde der, og til sidst kan man helt demontere den. Men man kan ikke demontere den, så længe den er spærret ind i et lukket rum, altså den skal op i lyset, op i bevidstheden, man skal op og kigge på den og sådan noget mærke den og sådan noget. Jeg synes, at det er jo dejligt. Ja, nemlig. Jeg tænkte, ja. Det var simpelthen bare fedt, det her. Ja. Og det er jo det der med, at fordi det har været spærret ind, og så kommer det fri, det er en rar følelse. Ja. Ja. Connie. Altså, jeg får lyst til at fortælle en lille tur, en historie, som jeg har oplevet med min mor, med det med vrede. For 14 år efter, at far døde, tog hun så sammen til at skælde ham ud. Og i de 14 år havde der skabt sig en stor by, ind i hende, og den sprang med der, altså fordi den eksploderede simpelthen, fordi vrede skal nemlig ud. Så den eksploderede, så den røg ud både buhulen og tyktarmen og på livmoderen, så hun måtte have stomi. Men 14 år efter han var død, først der fik hun taget sig sammen til at skælde ham i den grad ud, så det hele det sprang i hende. Og så fik hun det virkelig godt. Hun fik det virkelig godt, selvom hun måtte have den stomi. Så hun fik nogle gode år efter den tid, fordi lige pludselig så skete der mange andre ting med hende også, fordi den var kommet ud. Det synes jeg bare, jeg fik lyst til at sige, at det er virkelig godt at få den ud, inden den sætter sig fast og bylder af vrede. Jeg tænker på to ting, og ting som sagt. Jeg er sand i alle livets forhold, det er den ene, ikke? Ja. Det er også at have modet og bede om modet, bruge bønnen til at bede om at ture i talesætte ting og tale om dem, så ikke man samler til bunke. Ja. For det at holde vreden nede jo, og demontere den, og være god til at fejle den under gulvtæppet. Ja. Ja. Det er jo, hvis man er sand i alle livets forhold, som en af hans råd og det her, ikke? Ja. Det er jo netop, at man siger tingene med det samme, eller ikke går og venter med dem i hvert fald, eller sætter ord på dem. Ja. Sådan så det afmonterer jo meget, der ikke har ophob for sig. Ja. Men så siger han jo også det andet sted, at man skal helst ikke lad vreden gå ud over andre. Så det skal ikke være som sådan en granat, der ligger og fuser og spreder gnister rundt over det hele. Så det er jo en kunst, en balancegang mellem at slet ikke at sige det, og så sige det hele med det samme. Ikke? Ja. Altså, det er jo mere, at pendulet er et eller andet sted inde på midten. Ikke? Ja.
Jørgen? Nej, jeg føler ikke trang til at sige angående tilgivelse. Lidt højere, Jørgen. Angående tilgivelse, så føler jeg, at der er kun grund, altså det er altid, der er kun grund til at tilgive. Tilgivelsen, den skal altid rettes mod en selv. Ja. Fordi hvis den er rettet mod andre, så er det en projektion. Det, man reagerer aggressivt mod den anden, fordi man ikke selv kan holde ud og bære på følelsen. Ja, men det er jo ikke... Så det er en selv, man skal tilgive. Ja, ja. Prøv lige at forklare det. Jamen ja, altså, ja, altså når man bliver vred, når man bliver vred på en anden person, så er det jo igen, altså så er det en afspejling af noget, man ikke vil se ved sig selv jo. Ja. Og det vil sige, at hvis man ligesom tilgiver sig selv og siger, jamen sådan kan jeg også være, sådan, det der tid af mig, det der, det der, sådan, det kunne lige så godt have været mig, der har handlet sådan. Og man så tilgiver sig selv og siger, jamen sådan har jeg selv været, og jeg har stadigvæk så meget, så jeg kan blive udsat for det, altså det er min egen skæbne, som jeg vender tilbage. Altså, så, men den er sådan set dobbelt jo, fordi ved at tilgive mig selv, så tilgiver jeg også... så tilgiver jeg også de andre. Men hvis jeg bliver vred for andre, så har jeg jo egentlig ikke tilgivet mig selv, men så har jeg heller ikke tilgivet dem. Så jeg synes egentlig, der er en dobbelthed i det. Men dybest set er det jo tilgivelse af sig selv. Det er jo rigtigt. Og der er jo også noget logisk i, at man tilgiver sig selv, ikke? Fordi alt det, vi bliver udsat for, ja. Jo, han siger jo et sted, Martin, at man ikke udsættes for noget, vi ikke selv kunne ende at gøre, ikke? Ja. Altså, alt det vi modtager, det ja. Er noget, vi enten selv har produceret tidligere, ja. Eller i tidligere liv, eller meget tidligere. Men det er noget, vi ikke kan, vi kan ende at gøre det, så vil vi ikke være udsat for det. Ja. Ja. Det kan se mærkeligt ud, men ja. Det er det udenfor. Ja. Ja. Eller altså, hvad skal man sige, jeg ved ikke, om det altid er sådan, men det er i hvert fald, man bliver udsat for det, fordi der er noget, man kan lære af det. Altså, fordi det, der egentlig er ved det, det er jo, at nu kommer jeg ud fra den her ubehagelighed. Så læren for mig er jo sådan set, hvis ikke jeg kan tilgive det, så er jeg jo ikke færdig med det. Men i det øjeblik, jeg har tilgivet det, så er det sådan set ud af verden. Altså, for mig, det er ikke sikkert, at den anden er færdig med det endnu. Og hvis nu man har den indstilling til tingene, det vil jeg sgu ikke finde mig. Ja. Hvad siger du så til det? Ja, men altså, den er jo også dobbelt, fordi jeg har læst rådsmiddelapparat, hvor Martinus siger, det her vil jeg ikke finde mig i. Og så et andet sted, der siger han, at man skal finde sig i alt. Det er jo lige for at holde de to ting adskilt. Fordi at finde sig i alt vil jo i virkeligheden sige, at man ikke reagerer med hævn, med straffelyst, med ønske om, at det skal gå den anden dårligt, eller det skal hævnes. Så det er tilgivelsen. Men det betyder ikke, at man er eftergivende til nærmere tværtimod. Det betyder, at når du ikke er pladet af vrede, så har du din fulde kraft. Så er du ikke, altså, vreden, den svækker dig, altså den styrker dig sådan rent fysisk, men den svækker din dømmekraft. Så den svækker egentlig din evne til at stå fast. Så det, at du kan slippe vreden, det gør sådan set, at du kan stå mere kraftfuld og holde fast ved det, som er rigtigt. Forudsat selvfølgelig, at du kan se, hvad der er rigtigt. Men altså, ja. Anne? Det var den der med, at i stedet for at tilgive andre, så tilgive sig selv. Ja. Lidt højere her, så vi kan høre det. Ja. Det var den med at tilgive sig selv, i stedet for andre. Det gælder vel kun voksne imellem. Jeg tænker på voksne børn, der har noget fra barndommen, som de skal tilgive forældrene. Dem kan man vel ikke sige til, nej, du skal ikke tilgive dine forældre, du skal tilgive dig selv. Ja, det kan man vel godt. Men altså, jeg ved ikke, om jeg forstår det rigtigt. Altså, men det er jo heller ikke, altså, hvad skal man sige, når der er en eller anden, der har gjort noget, som jeg ikke synes er rart, så er der jo en dobbelthed i det, fordi det dels, at det er mit eget, der vender tilbage, og dels så sender den, der gør noget mod mig, sender noget ud mod mig, som han eller hun får tilbage. Jamen, hvis man er ude for en voksen, der ja. Har lidt stor uret, ja. Uret ja. Altså ja. Lidt skade under sin opvækst af sine forældre, ja. Ja. Til den person vil jeg ikke kunne sige, du behøver ikke at tilgive dem, du skal tilgive dig selv. Hvad skal jeg tilgive mig selv for, siger den her person så?
Nå ja, men det er jo selvfølgelig, hvis man ikke er inde i analyserne og det der, ja. Så er det ikke sikkert, at det giver nogen mening. Nej. Hvad siger du? Jamen, det er så også er virkelig ikke, det er karma. Ja, altså, ja. Hvorfor er du blevet anbragt i den familie? Ja. Men netop for, at du kunne blive konfronteret med dig selv. Ja. Det du ikke vil tage hjem. De mørke sider, du ikke vil tage hjem, dem bliver du konfronteret med. For efterhånden at blive erkende, at det er dit eget. Ja. Det kræver så et længere arbejde, ja, at man, ja. at man skal sige det til en, der er... Ja, man må tage udgangspunkt der, hvor folk er. Altså, ja. Hvis det er nogen, der ikke har nogen som helst interesse i Martinus' analyse og sådan noget der, ja. Så er det ikke sikkert, at det er lige den vinkel, man skal lægge på. Nej, det var lige... Hvilken vinkel kunne man så lægge på? Jamen, så er det jo oplagt at arbejde med tilgivelsen i forhold til forældrene, men det er heller ikke det allerførste, man skal gøre, hvis der ligesom er lagt låg på vreden. Så er det jo først og fremmest at få bevidstgjort den her vrede her, og få undersøgt, jamen de gjorde faktisk det bedste, de kunne. Og hvis ikke de havde gjort, som de havde gjort, så var du ikke i dag blevet den person, du er i dag med den styrke og de ressourcer, du har i dag. Og på den måde, fordi tilgivelsen er ikke sådan, at ja, altså bliver det jo teoretisk, men og det er jo bedre end ingen tilgivelse, som Martinus siger, men altså, ja, det skal jo gerne være en organisk tilgivelse, og den kommer jo helt spontant, der hvor man ser, det her har jo egentlig gavnet mig, og jeg er blevet den, jeg er, på grund af, at jeg har været udsat for det her. Hvis ikke jeg havde været udsat for det, så var jeg ikke den person, jeg er i dag, og de her personer, de gjorde deres bedste, de gjorde det, som godt de kunne. Og hvis man har de kosmiske analyser med også, jamen det er noget, jeg selv har sendt ud. Ja. Jamen der er faktisk ikke nogen grund til, altså, og så kan der jo ske den hjertereaktion, at man egentlig synes, grundlaget for vreden er forsvundet, hvis man får alle de her ting analyseret. Jamen det kan jeg godt finde ud af, men, ja. Eller vide, forstå. Ja. Men det er, man kan ikke gå hen til hvilken som helst person og sige det der. Nej, så må man tage det altså i de skridt, det nu kan lade sig give sig. Ja. Conny? Ja, altså, nu, da jeg oplevede de der ting i mit liv, der var længe før jeg overhovedet kendte noget til Martinus eller alle de der ting. Men jeg fik lige pludselig en ønskelse om, at den der form for tilgivelse, ikke fordi jeg tænkte på at tilgive mig selv på det tidspunkt, men det startede simpelthen med, at jeg begyndte at give min mor et kram. For jeg tænkte, altså hun kan jo ikke vide, hvad kærlighed er, så hun må jo handle, som hun gør. Så jeg begyndte at give en kram for ligesom at vise, det hører ligesom med at være mor. Så jeg gik hen, og jeg har været 40 år, tror jeg, har været. Jeg begyndte 35-40 år eller sådan noget, der begyndte jeg at give en kram. Og så begyndte jeg også ved at læse mange åndelige bøger og sådan noget, forskellige sådan noget, og sådan noget. Så på den måde kom der til mig, at jeg skulle de der ting. Men det er netop, som der også bliver sagt, at vi kan ikke bare gå hen og sige, at du skal gøre. Nej, det er der i. Ja, så det skulle være sådan en indre følelse, at der ligesom skal komme. Men man kan snakke om, at jeg gør. Og så kan det være, at de kan blive inspireret til, at de selv kan følge de ting. Så jeg tror ikke, man skal aldrig nogensinde, skal sige, det vil være godt for dig at gøre. Jeg tror, hvis man bruger sig selv som eksempel, jeg har gjort det, men hvad du må gøre, eller hvad der er godt for dig, det må du finde ud af. Hvis man kan gøre det sådan, så laver man en lille, kan man sige, frø. Ja. Og det er det eneste, som jeg tror på, man kan tillade sig. Ja, det, altså, det var det, jeg ville sige med min historie. Ja, godt. Ja, jeg har et spørgsmål. Det var også en samtale, vi havde hernede ved bordet forleden dag. Nu har du læst så mange selvudvikling, Wayne W. Dyer og alle dem der. Der var en, der spurgte mig her forleden dag om skyggearbejde. Hvad siger Martinus om skyggearbejde? Han nævner, at det er jo noget psykologisk, man arbejder med, men han kan se sin egen skygge. Men jeg ved, du sikkert også formoder, at du har studeret sådan noget. Jo. Kan du give en parallel til Martinus? Ja, det kan jeg da, fordi altså, det Martinus jo siger med bearbejdning af vrede, Det er jo egentlig for mig at se den optimale skyggearbejde, ikke? Fordi, og hvad er skyggearbejde? Det skal du lige... Jamen skyggearbejde, det er jo altså, hvad hedder det, en side ved ens bevidsthed, som man ikke er blevet bevidst, altså som er ubevidst for en, som man ikke er bevidst i. Altså, det kan være, at man synes, at netop, at
jeg har så stort behov, at jeg er ikke blevet forstået. Hvis man er blevet omsorgsvigtigt, så har man et naturligt behov for at blive forstået. Men det behov, det kan være vokset så stort, som man egentlig bliver blind for, at jamen, jeg kan ikke få det her behov opfyldt, fordi jeg mangler selv at forstå. Altså, i mit kæmpe behov for at blive forstået, så er jeg ikke selv forstående. Så har jeg ikke øje for andet end mit eget behov, men jeg kan egentlig ikke se, at det kan ikke blive opfyldt. Eller hvis man er ubevidst om sin vrede, jamen jeg bliver da aldrig vred. Og så ser man, jeg møder en masse vrede mennesker, og det kan jeg ikke forstå, for jeg bliver aldrig vred. Altså, alle sådan nogle ting, hvor man... men i det hele taget, så man, at en eller anden kommer og er fjendtlig mod en, og så videre, så er det jo et aspekt af en selv, og hvis man synes, at det er fuldstændig fremmed, og det kan jeg ikke forstå, at han gør sådan, fordi at, det kunne jeg da aldrig finde på, og jeg synes, det er så forkert. Hvor kan man læse om det hos Martinus? Jamen, for eksempel? Det er jo Jung, som bruger udtrykket skyggen. Ja. Martinus bruger jo ikke det begreb, men altså, hvad kan jeg sige, han snakker jo om natbevidstheden. Og det er jo sådan set der, det kommer hen. Hvis ikke det kan være en dagsbevidsthed, så må du ryge ned i natbevidstheden. Jo. Men i det øjeblik, at han snakker om, at man, når man møder ubehageligheder fra andre mennesker, og man tænker, jamen det er noget, jeg selv har sendt ud, så er man jo faktisk i gang med at trække projektioner i land, som er det, man også kalder det. At man selv tager ansvar for at sige, det har jeg selv gjort. Men det gjorde de uvidende. Jeg har selv sendt det ud, nu får jeg det tilbage. Jeg skulle næsten takke og sige, det var da dejligt, jeg fik min skæbne. Så har jeg den overstået, nu har han den til gode. Det er jo faktisk synd for ham. Så at man ligesom får det hele rigtigt på plads, at man tager ansvar, man tager skylden uden at tage bebrejdelsen. Altså at man siger, jamen det, jeg får bare mit eget tilbage, og han kan ikke gøre det bedre. Det er egentlig synd for ham, og jeg får bare noget tilbage, som jeg engang har sendt ud, og det har jeg sendt ud i uvidenhed. Og når alle de der ting falder på plads, så falder grundlaget for vreden også væk, og så har man sådan set fået integreret skyggen. Altså det vil sige, så har man set, at sådan kan jeg også være. Og altså, om ikke andet, så har jeg været sådan i hvert fald, og det er altså en del af min psyke, at man kan være sådan. Ja, en god ledelse og en der... lidt højere. Ja. Nå, ja, en god ledelse er jo den der med splinten. Ja. I eget øje. Ja. Splinten i broders øje og bjælken i sit eget. Ja. Den er jo lidt derhen af. Jo. Og så må vi jo ikke glemme, at vi er altid stede over for guddommen. Ja. I en vildt situation. Vi er altid stede. Altså. Vi står altid over for guddommen. Okay. Så hvis det ikke mærkes så godt, så er det stadigvæk en gave. Altså, ja. I vores vækst, ikke? Altså, det er kærlighed. Ja, det ved vi. På det udviklingsplan. Lidt højere. Ja, det ved vi, at det altid er kærlighed og guddommen. Men altså, ja. Ude i byen, når folk oplever sig sådan noget, så ved de det ikke. Nej, nej. Men det er en erkendelse, men det er det, man, når man snakker med folk over, at de ikke har de her ting, men man kan jo sige mange ting, tænker jeg, som man ikke behøver at nævne en hel masse. Man behøver ikke nævne Martinus eller Kosmologi eller det tredje testamente eller så videre. Altså man kan, altså mange ting, det kan folk umiddelbart forstå, ikke? At han gjorde sådan, jamen han kunne ikke gøre det anderledes. Ja, det kan de fleste jo egentlig godt forstå, end at det kunne han jo nok egentlig ikke. Hvis han kunne det, så havde han jo nok gjort dermedvis. At de havde en ramse, kan jeg huske, da jeg var barn i fjernsynet, at det du siger, det er du selv. Ja. Og det står i aktuelt. Ja. Jeg lærte den som, den som fisen lugte kan, ja. Det er fisens ejer. Ja, ja, ja. Brille af. Brille af. Det kan jeg ikke huske. Jeg synes bare, at vi lige mangler sådan, at Mathias siger, så må du sortere, altså, er det en yngre bruder, eller er det en ældre bruder? Altså,
der er nogen form for vrede, som du ikke tager på dig, som du bare, hvor du tænker, nå ja, det er ikke til mig. Man må jo sortere posten. Altså, synes jeg i hvert fald, at jeg har fanget lidt i. Det er ikke til mig. Altså, velkommen, det kan godt være vred, men altså, det er ikke til mig. Det er ikke min post. Og du mener, de bare skal med en vrede? Ja, jeg mærker dem ikke. Ja. Simpelthen. Den kender jeg godt, Men de siger også, at man kan børste det af sig. Altså, men noget, jeg også har oplevet tit, men det er mere sådan, hvis en er vred på en anden person, og så kommer vedkommende og siger, ej, jeg er simpelthen så vred på den forældre, og de andre er gjort sådan. Så bare det, altså, tit så bare det, hvis jeg siger, jamen, det kan jeg godt forstå. Så er det ligesom nok. Altså mange mennesker, de har bare brug for at få luft og få det sagt og opleve at blive forstået. Altså igen, at fordi det er mere det der med, hvis man begynder at sige, om det er da noget mærkeligt, når man er jo vred. Det er da sikkert en karakter, ikke? Altså så kan man jo faktisk gøre dem mere vrede, ikke? Vi sad lige og prøvede til at tænke på, jeg kan ikke huske, hvad hun hedder til fornavn, det er Sorning her, Lisbeth Sorning her fra Lolland Falster, der har skrevet en bog om sin opvækst med et meget grov misbrug. Og hun får kan I høre det lidt bag? Ja, hun får en bearbejde ved at skrive den bog, men også for gjort samfundet og de myndigheder, der egentlig har skulle prøve at beskytte som et barn. Opmærksom på, at der er altså noget galt her. Ja. At man kunne godt have handlet anderledes ved at være mere opmærksom på det barn, og hvordan det barn det havde det. Ja. Det kan man jo ikke finde. Barnet kan jo ikke, kender jo ikke andre verdener end den, de nu har sat i. Nej. Og det er jo, det synes jeg, det er jo ikke en vrede, det er jo egentlig en handling, der gør, at man kan få en oplysning om, at det kunne måske få nogle forbedringer i samfundet overfor. Men det er jo også det, fordi nogen, altså det er jo også den der vredesforskrækkelse, men man må også sige, jamen, fordi en person er vred, det betyder ikke, at alt det personen siger, er vred. Altså, der må man også skille tingene af. Det kan da godt være, at det bliver sagt vredt, eller lidt for vredt, eller sådan noget der. Men derfor kan det jo godt være, at personen har en vigtig pointe. Og der er jo en grund til, hvis vedkommende... der er altså en grund til, at man er, som man er, også hvis man er vred jo. Men også, at man ligesom får det skilt ad, ikke? Og siger, fordi at han siger noget vred, det betyder ikke nødvendigvis, det er forkert, det han siger. Men det, der er pointet med Lisbeth Sorni, det er faktisk, at hun får tilgivet de forældre, det er det, hun siger. Det var lige det, jeg ville sige. Ja. Kender du historien? Kender du bogen? Ja. Hun tilgiver jo de der forældre, som har været helt forfærdelige overfor hende. Jamen, jeg er slet ikke uenig i de ting. Nej. Det er bare, hvad man skulle sige til en, der som barn har været udsat for noget, så kan man ikke til vedkommende voksne sige, jamen du skal bare tilgive. Nej. Det var kun det. Men det er jo lykkedes hende at gøre det, ikke også? Det jeg er helt enig i de her ting. Der er to i køen. Conny nummer et. Ja, altså det der med vrede, det er en underlig størrelse. Fordi jeg tror på, at vreden er vigtig. Og jeg tror på, at hun har skrevet det i en form for vrede. Altså, jeg spurgte en gang opværs, at med vrede, fordi da Jesus han rydder tempelpladsen der, så bruger han vreden uden at være vred. Og jeg mener, at man kan godt bruge vreden som den kraft til for eksempel at skrive en bog, uden at være vred som sådan. Jeg kan huske, at der gik på seminariet, der var mange ting, jeg synes, der var forfærdeligt. Der var det sådan, at når jeg kom hjem derfra, så først da jeg kom hjem, så havde jeg virkelig sådan en muren inde i mig. Så gjorde jeg det, jeg havde sådan en lille have, så gravede jeg den ene busk op, og så
tænkte jeg nok, så hvis jeg lige hænder den. Jeg kunne komme af med min vrede, uden at det gik. Så de der planter, de led ikke, fordi jeg fik plantet dem om, og så fik jeg vandet dem, og så sendte jeg den kærlighed bag. Så jeg brugte min vrede til at bruge som energi. Og jeg kan også se nogle gange, når jeg ikke kan få lovet eller et eller andet. Så kan jeg lige pludselig godt få det. Og det er jo en vrede, jeg bruger, men det er jo ikke en vrede, jeg har i mig. Så jeg tror på, at man også kan dele vrede op på en måde, uden at den skader mine celler. Det tror jeg på, men det kan jeg selvfølgelig. Jeg tænker også, at det er jo, det er jo, der er jo de her seks grundenergier, hvor tyngdeenergien, det er jo eksplosionsenergien. Og den er der jo for meget af i vrede, det er derfor, at den så bliver den ukontrolleret. Det vi skal frem til, det er jo kontrolleret eksplosionsenergi. Og det er jo det der med, så kan man jo sige noget meget, altså Martinus var jo urokkelig, når der var nogle ting, altså med hans analyser og hvordan og så videre der, så sådan, nej, det skal være sådan her, ikke? Og det var jo ikke fordi det var vrede, men det er jo samme grundenergi, men det er en kontrolleret grundenergi, som siger, det skal være sådan her, det skal ikke være sådan her. Det er bestemthed. Ja, bestemthed, ja. Og centrering, ja, fokus. Ja, ja, ja. Bose? Ja, det var det, for jeg sad lige og tænkte på, jeg arbejder med piger, der har været misbrugt på børnehjem, og der snakker vi jo af til sådan her, og jeg har også fra mit eget liv, og sådan, men det som, hvis man har svært ved at tilgive forældre, man kan prøve at gå ind og kigge på sig selv. Det har jeg selv brugt. Altså, der fandt jeg ud af, at jeg havde en... jeg havde svært ved at tilgive mig selv, at jeg ikke havde gjort noget. Hvorfor havde jeg ikke reageret? Og det opdagede jeg så pludselig, at hvorfor havde jeg ikke gjort det? Og så begyndte jeg at tilgive mig selv. Det kunne jeg jo ikke. For jeg var jo heller ikke klogere. Jeg havde ikke set en anden verden end den, jeg levede i. Og så begyndte det sådan at falde på plads, så kunne jeg også tilgive mor, og jeg har et godt forhold til mor i dag. Altså, det er mirakel, ja. Simpelthen. Jamen, det der mirakel skulle næsten fortælle, hvis du vil dele den. Hvordan det kan være? Historie, den der, hvor du lige møder hende, og så vender hun op på en tallerken på en dag. Jo, og hvor hun ser mig for første gang i 60 år. Det skal du lige fortælle, lige den der herops. Det er meget interessant. Og jeg er jo slet ikke klar over det, og jeg har jo også, der er jo også sket meget med mig i alle de år. Men hun har aldrig kunnet lide mig, har aldrig set mig, har altid synes dårligt om mig, og aldrig ønsker mig noget godt. Altså det går videre, jeg arver til mine børn. Men så skal hun så flytte, og så har jeg jo ikke været sammen med hende, og jeg kunne bare ikke holde ud, at hun døde, og at vi ikke snakkede sammen sidste gang i hvert fald. Og hun er 90 år nu. Og så skulle hun så flytte, og så var vi sammen faktisk cirka 4 dage. Og i de 4 dage, der gik jeg sammen med hende, og jeg er jo ikke klar over, at jeg har forandret mig. Hun var så chokket, at det var hendes datter. Og så måtte Bob jo, han var jo god for mig, for hold da op, og jeg havde forandret mig. Og så til Loge, ikke? Jo, og hun kunne slet ikke. Og så jeg er god til mange ting, syede gardiner, sådan noget, til symaskinen med, syede gardinerne til, og hun var helt chokeret over, at jeg kunne gøre det, jeg gjorde. Hun havde nogle helt andre tanker om mig. Og så nu vil hun så dele ud af arven også jo. Og så siger hun så til min søn, som hun også har fået, som også hun snakker med nu. Jamen, hvad med Åse der? Skal hun have de små portioner, eller kan hun godt håndtere penge? Og min søn har mig ved at dø i grin. Altså, det er sådan set hende, der har styret økonomi altid med forskellige mænd der. Men mor kender mig jo ikke. Men hun er så chokeret, og når hun giver mig et knus, nu kan hun ikke give slip på mig, og hun begynder så med at græde. Hun har aldrig set mig før. Du skal også fortælle det der, hvad hun sagde til dig. Hun sagde noget helt bestemt til dig, sådan har jeg aldrig set dig før. Eller hun havde opdaget dig fra en helt anden side. Ja, hun sagde mange ting faktisk der. Og jeg kan ikke tage det rigtigt ind. Altså jeg er lang tid om at bearbejde det der. Men det er jo sandt jo. Ja. Nu skal du lære at tage imod. Ja, det er jo det, jeg skal, fordi jeg stadigvæk har sådan en tænker, okay, holder det her? Men det tror jeg, det gør. Hun er 90, og så jeg har aftalt med hende, at jeg kommer faktisk og besøger hende en gang om måneden. Altså, hun bor jo 1,5 time væk, så det er jo 3 timer i bilen hver gang. Men altså, det er helt utroligt. Og det er mig selv. Jeg har flyttet noget i mig selv. Ja. Hun har de samme meninger, det er. Det er bare ikke det. Ja, det bider bare ikke på mere. Og hun har opdaget, at jeg er en anden person. Så det har været nemmere.
Altså hun har også, mine børn er også tilgivet. Altså hun ser pludselig et lys i mine børn. Hun roser dem, ikke? Jo, roser dem. Hold det op og... Hun roser også dig. Ja. Og ved du hvad? Hun er udskilt derude i 60 år. Ja, og det er jo det, der, som jeg tror, at det var dig, jeg snakkede med dig om, at det faktisk har gjort noget ved mit selvværd. Og det er jo først, at du sagde det, jeg lagde mærke til det. Ja, præcis. For jeg tænkte på, jamen det kunne jeg godt mærke. Altså, det er en helt utrolig historie. Men det er mange år på at blive hadet på. Ja. Mm. Og det er jo så også mine tre brødre. Det er jo hele familien, der ikke kunne lide mig. Og de kan stadigvæk ikke være sammen med mig. Men det der med tilgivelse, det er jo mega kraftfuldt. Altså, så vil du dele det der, fordi det er, jeg tror, at alle har godt af at lytte til det. For jeg begyndte jo hos mig selv, faktisk. Nå ja, præcis. Men jeg ved, det er svært med de piger, men de var jo i teenage-alderen, så det er jo en anden alder. Ja, præcis. Men det der med tilgivelse er aldrig for sent, og det er mega, det er det kraftfuldste, og man siger, det er den eneste vej til kosmisk bevidsthed. Ja. Der er kun én vej til tilgivelse. Så vi kan ikke løbe udenom. Tage var min rigtig gode ven, ikke? Og han døde som 104-årig for 4 år siden. Og jeg har arbejdet meget i min klinik med tilgivelsesøvelser. Rigtig meget. Jeg bruger det altid bøn og tilgivelse, og så lige og det der. Og der har jeg sagde, da han var 101, han sagde, at han fik sit gudsforhold på plads, da han var 92. Der kom det på plads. Og alle, der, alle jeg kender, de sagde, at han blev helt rolig, da han var 92. Så det passer. Han, du kan ikke betale sig at være vred på nogen mere. Så holdt han op med at være vred, det var han ikke nødvendigt. Der var han 92. Da han var 101, så sagde han, jamen jeg har et problem. Jeg talte jo dagligt med ham i 12 år. Og der, så sagde han, jeg har faktisk et problem med min far. Jeg har faktisk aldrig tilgivet ham. Jeg var 101. Og så sker der det, at hans far var en rigtig sort, stræk præst fra Odense. Der slog vi bordet og sagde, børn, nu skal vi have det morsavs. Og moren var død, og faren opdraget dem. Det var ret barsk. Så fortæller han det til mig i hvert fald. Men han havde det ret svært med sin far. Faren var hård og benhård, ikke? Og så sker der det, at så lavede jeg bare nogle tilgivelsesøvelser med ham i telefonen. Jeg sagde bare sådan nogle ting, som jeg plejer at sige til mine klienter. Prøv nu at se det på den måde og så tilgive. Skriv 10 ting ned, der irriterer dig ved din far. Bum, 1, 2, 3, 4, 5. Og det er også det, Martinus siger, skriv det der ned, der irriterer dig. Prøv et stykke papir gennem det, eller sådan noget, og så se på det næste. Jeg ser, hvor abnorm man tænker, når man er vred, ikke? Det er jo det, Martinus råd kan. Han giver det præcis til rådet. Ja. Så jeg brugte også det råd, og Louise Hayes råd, hun har nogle fantastiske øvelser i tilgivelse. Dem lavede man tage 2-3 dage. Og han havde i de sidste 3 år til liv, der kunne han jo se ind i en ånden i verden. Der kunne de sådan spacere rundt i værelset, dem han kendte, de afdøde, de gik rundt i værelset, hvor han kunne se dem. Og så viste det sig, at hans far, han kom, så ringede han på dage senere, da det der var overstået, han tilgivede sin far igen og igen og igen. Så kom faren ud af væggen, han kom simpelthen ned hen til ham og smilede til ham, og blev stående, og så gik han igen. Så havde far havde han det helt roligt. Så det var to, ikke 60 år, men 201 år. Er det Jørgen? Det er også den der med... Du skal lige tale lidt højere. Ja. Ja. Den der lille sætning, der hedder, jeg slipper dig ikke, før du elsker mig. Indtil da er vi bundet til hinanden. Jeg synes, det er så fint. Og det gælder også ibiriske skovsnegle. Det var dårligt at name, Jørgen. Hvad med myg? Man kan bare tale med dem og bede dem om at gå et andet sted hen. Og så sværere er det jo ikke. Det er da også på myg. Ja, det har jeg været med gjort. Er I ved at være? Har I spurgt færdigt? Alle sammen. Hvad siger du? Har I spurgt? Har I været Ose? Jo, men det er jo den der, som også Jesus siger, man skal vende den anden kind til. Præcis. Og det er jo også tilgivelse, fordi man kan se den person, der står overfor, eller det tænker på her, står overfor, er et helt andet sted. De forstår ikke, hvad det er, de siger og gør. Ja. Så dem kan man jo ikke baske ind. Nej. Men jeg synes nok, den, der er klog nok til at forstå, at de gør noget forkert, det skal man også sige det til dem. Det er rigtigt, men det der med at vende den anden kind til, altså nu står du der voldsomt med mig, så siger jeg bare, så de lummer også lige på den anden side. Nej, fordi det er en misforståelse, hvis du læser det aramæiske sprog, så den anden kind til, det er sådan set banen, du skal vente om at gå din vej. Nå. Det er så enkelt, hvis man forstår det rigtigt. Altså, jeg har jo også grublet lidt over den der med, at man skal vende sin anden, den anden kind til. Og sådan som jeg nu har forstået det i Martins forfatterskab, så er det jo sådan,
at du skal vende den humane side til. Ja. Du skal ikke stille op og få tæsk. Nej. Det skal man ikke. Nej. Men man skal vende den humane side til.